Premiere søndag på Klampenborg Galopbane. Sæsonen 1955 åbnes. Endnu er alt kun stilhed og forventning, men der kommer til at ske noget herude i dag. Under mottoet Galop og biler har Nordisk Diesel skabt en imponerende, farvestrålende ramme om forårets største københavnerbegivenhed. Nu slår banen sine porte op for et forventningsfuldt publikum, der ligesom vejret er i bedste lune og strålende veloplagt. Her røres nogle af de mange heste, der skal deltage i premieredagens spændende løb. Alle tiders Tambour-major går i spidsen for Nordisk Diesels store orkester. Og det efterfølges af 21 søde Lambretta-piger i beundringsværdig formationskørsel. Et flot og festligt syn, der tager publikum med storm og straks anslår den rigtige stemning. Så rides der ud til start. Den sorte kom lidt sent afsted. Nordisk Diesel lægger ud igen med et strålende optog, der præsenterer den evig unge Ferguson-traktor. En buket af festligt klædte søde landarbejdersker indrammer traktorerne. Damernes hatte og øvrige påklædning er måske lidt upraktisk til landarbejde, men hvad gør det, når man har en Ferguson? Publikums begejstring bekræfter endnu en gang Fergusons enestående popularitet. Igen gøres et optog klar til start. Direktør Jens Yde hilser på de medvirkende. Smil til publikum, siger han. Og smilet og begejstringen breder sig på tribuner og sadelpladser, da de funklende nye Studebaker 1955 modeller glider frem. Slanke og elegante i linjerne som den ædleste racehest. Giv altid mere end du lover, var John M. Studebakers motto. Men alligevel må de ikke regne med en pige på køleren, den dag de køber en Studebaker. Tambour-majoren svinger staven og slår smut med øjnene om kap med forårssolen. Og som en kåd forårsvind stryger de nye Standard 8-modeller hen over banen. En Nordisk Diesel-kombination af skønhed og ynde, hilst med jubel af de tusinder af tilskuere. Hatten af for Standard 8. Deltagerne i næste løb defilerer forbi dommertårnet. Som en flot og pompøs optakt til Nordisk Diesels ærespræmieløb. Den fotograf har haft et godt øje til Tambour-majoren. Bærer 10 Nordisk Dieselmænd firmaets varemærke, indrammet af en kæmpe hestesko forbi de spændte tilskuere. Og her kommer feltet. Det bliver et spændende opløb. Nummer 2 fører, men nummer 11 halder kraftigt ind og går over mållinjen som sejrherre. Den stolte og lykkelige ejer af vinderen, Maluk på Vestergaard, for at direktør Jens Yde overrakt Nordisk Diesels ærespræmie, en smuk cocktailshaker i sølv. Hjertelig tillykke. Der er også en præmie til træneren, Willy Våg. Et uforglemmeligt indtryk af heste og hestekræfter, af skønhed og farver. Nordisk Diesels debut på galopbanen blev en strålende succes.